Hej og hjertelig velkommen til Sådan her kommer du ned i dit hjerte hurtigt. Du starter med at sætte dig godt til rette, eller stille dig, eller ligge dig. Hvad end der føles allerbedst for dig lige nu. Så tager du en dyb indånding. Puster ud. Den slags indåndinger, som får maven til at løfte sig. Og så lægger du en hånd på dit hjerte. For når du har din hånd på dit hjerte, så går din opmærksomhed også derhen. Når du så er her, så tænker du på noget, der gør dig glad, uanset hvad. Det kan være nogen, du elsker. Det kan være små søde hundehvalpe. Hvad end det gør dig glad, altid, når du tænker på det. Og det har du så fast i. Trækker vejret dybt. Og så får du den her følelse af kærlighed og glæde til at sprede sig ud i hele kroppen med dit næste åndedrag. Hvis dine øjne er lukket, så kan du åbne dem nu. Og så er jeg ret sikker på, at du nu er i dit hjerte.